Hej, min navn er Rasmus, og i dag skal vi ind til Sofia, som er mega god til at lave mad. Hun er så god, at jeg tænker mig at udfordre hende. Jeg vil nemlig trække tre forskellige ingredienser, hun skal bruge i én ret. Kom med. Er I klar? Første ting, Sofia skal bruge, er kakao, og det var kakao. Anden ting, Sofia skal bruge, er mayonnaise, og det var mayonnaise. Det bliver lidt ulækkert. Sidste ting, Sofia skal bruge, er vanille. Og det var det hele. Kan jeg godt lide, hvor det var vanille. Klap sammen. Tusind tak. Sofia Stefanini var finalist i Junior Masterchef. Hun er en af Danmarks dygtigste børnekokke og har blandt andet været med til at udvikle menuen til en restaurant. Og Rasmus, han er bare glad for mad. Hej Sofia. Hej Rasmus. Hej Sofia. Jeg har nogle ting med til dig her i dag. Spændende. Vanille. Kakao. De her to ting passer vildt godt sammen. Mayonnaise. Mayonnaise. Det er helt tilfældigt valgt, at det blev mayonnaise, men held og lykke. Tak. Men jeg tror faktisk, jeg har en god idé. Lad mig høre. Altså, jeg tænker, at vi skal lave en kage. Der er jo æg i mayonnaise, så jeg tænker, at vi kan bruge mayonnaise i stedet for æggene i kagen. Jeg synes, det lyder mega ulækkert at putte mayonnaise ned i en kage. Det kan du sige. Så får vi at se, om det bliver lækkert. Vi skal selvfølgelig have hvedemel, sukker, bagepulver, kakaopulver, vanilje, mayonnaise. Men hvad er din yndlingskage? Citronmåne eller sådan noget. Er den snart bare færdig, eller? Det eneste mangler, det er faktisk lunken vand. Jeg tænker, hvis du hælder lidt i ad gangen, så drejer jeg. Fint nok. Du kan se, Rasmus, nu er vores kagedej simpelthen klar. Vi har fået nogle spørgsmål ind. Mine forældre vil ikke have, at vi spiser foran fjernsynet. Hvordan skal jeg overtale dem? Altså, hvis man gerne vil have overtalt sine forældre, så skal man jo sige, at det er noget på grund af skole. Og så er du måske heldig at få lov. Jeg har selv prøvet det jo, så jeg ved, at man kan godt få det til at fungere, hvis man har lyst. Men hvad synes du om det? Jeg synes faktisk, det er fedt at spise sammen med forældrene end foran fjernsynet. På grund af, så får man snakket med og sådan. Hvis man nu har haft en dårlig dag, ikke? Så er det dejligt at snakke med ens forældre, så får man det nogle gange bedre. Så derfor kan jeg godt lide at spise uden fjernsyn. Ja. Så er kagen klar, og den skal i ovnen med 175 grader i en halv time. Så er kagen færdig, og vi skal bare have den ud af ovnen. Det ligner jo en helt almindelig kage. Og så vender vi den lige om, sådan der. Jeg tænkte, vi skulle putte lidt flormel sådan på. Det der, ikke? Det er så mega flot ud. Det her, det er jo faktisk en meget hurtig og nem måde til at få en kage til at se rimelig lækker ud, synes jeg i hvert fald. Sådan der. Og så har vi en sygt lækker kage. Og den skal vi faktisk bare smage på. Lars? Er det til mig? Bare tage et. Mange tak. Det smager jo mega godt. Jeg havde altså ikke regnet med, at du kunne få mayonnaise og kage til at hænge sammen, men det klarer du fint. Den er lidt bistret, men jeg synes, den er faktisk rigtig god i smagen. Okay. Jeg har simpelthen ikke regnet med, at du ville kunne klare det her så godt, så jeg er nødt til at lægge hovedet i blod for at kunne give dig noget, der er endnu sværere. Du kommer bare ind. Men jeg glæder mig. Jeg glæder mig også. Tak for i dag, og vi ses. Hej. Hej. Ultra. Når og hvor det passer dig. Hop ind på Ultra-appen eller dr.dk/ultra.